sker? Derinde. Kom med. Here comes the, here comes the, here comes the, y'all don't really want it like. Hvad laver du herinde klokken 5 om morgenen? Jeg står lige og rydder op. Det gør jeg hver dag. Jeg kan godt lide at stå tidligt op. Af mennesker og sådan noget. Men hvis I vil have undskyld, så skal jeg lige ud og løbe en tur. Hej. Hvad er det skole? Er det bedste i hele verden. Jeg elsker det vildt meget, og det er så dejligt. Og ja, alting er godt. Og man kan stå på ski, og man kan have linjefag og have tysk og sådan noget. Det er rigtig sjovt. Og nu kommer Frederik her. Nej, kom. Ja. Hej Frederik. Så fandt det godt? Ja. 3 grader, ligesom jeg vil have det. Frederik. Vi er venner på skolen her. Det er rigtig godt. Ja, her på V har vi jo rigtig mange aktiviteter, ikke? Vi kan jo, som du kan se, spille hule. Ja, tak.